engang en prinsesse og en ridder. De gik en tur i parken. Trolden Is havde lagt noget lim i parken. Da prinsessen og ridderen kom gående, sad de pludselig fast i limen. Ridderen tog sit sværd og skar dem fri igen. Så fangede han trolden og tog trolden i en gabestok. Da Is skal til at halshugges, råber han pludselig vent. Is sagde, at han ville give sit liv for at være sød. Så blev prinsessen og ridderen gift, og de holdt et stort fest. Det var i 8 dage. Og de levede lykkeligt til deres dages ende.